Okay, jeg har forne. Jo. Okay, dog. Prøv at se, jeg kommer først af. Er du sindssygt, du har mange... Åh! Oh! Kom, mine børn. Ikke på mig, for fanden. Hvorfor, altså, løber ikke... Hvorfor løber den over mod mig? Jeg ikke. Du har... Jeg har en spand. Ja. Sup, man. Sup. Kom her, mine børn. Det er four parties. Eller meget, man. Nogen, der laver et hegn, vi kan spære dem ind med. Så holder jeg, at de styrer på mine børn. Jeg har jord. Du skal nok lave noget pænt hegn. Altså, vi kan ikke lige hurtigt hugge noget træ. Det har ikke tid til. Jeg har en gulerod. Helt alvorligt, er det ikke nogen, der kan hjælpe mig? Nu må de ringe til, jeg er ikke tilgængeligt lige nu. Jamen, så får jeg så ja. Ej, jeg skal lige bruge noget jern, sådan, så jeg kan lave en økse der. Mm. Okay. Men ellers så går det vel ikke så langt. Håber jeg. Godt, Iron Axe. Jeg kan ikke lide døren, den er jeg virkelig irriterende. Hvem? Ja, det har jeg gjort dig. Han er irriterende, siger jeg til dig. Jo, hvorfor min der? Ups. Den vil ikke lade mig gå ud. Nå. Scumbag der. Mhm. Sig noget til den. Noget? Hvor kunne du? Stakkels dør. Jeg tror den er lidt ligeglad. Nå. En dør. Det ser du bare ikke. Hvor du bare ufølelser. Ja. I know. Godt, jeg har en hel masse træ nu, synes jeg det selv. Ja. Når jeg indhegner det her træ. Jeg synes, vi har brug for sådan en bagdør. Så det, sådan en laver jeg nu. Og en anden en bagdør. Hvor mange dør? Ja. Det er altid godt. Det er en rigtig pæn dør, jeg har lavet. Og når du ser den, så skal du ikke bare kalde den for et hul i væggen. Men er det et hul i væggen? Nej, det er ikke et hul i væggen. Det er et hul i væggen. Okay. Kom her, mine børn. Vis mig, I elsker mig. Det er virkelig creepy, det der. Ja. Men jeg har indhegnet den. Okay, jeg har en stack hegn nu. Det vil blive nat. Nå, du... Stik de alle, eller bak de alle vores kartofler, så vi ikke havde nogen tilbage til at farme den. Ja. Altså i... Dammit! Jeg er rimelig sikker på. Nu er det min ting, Rasmus, desværre. Altså, I skal ikke sige mig, jeg har i hvert fald ikke stik nogen kartofler. Dammit, Andreas. Hold op med at dømme mig. Men det er sjovt. Okay, jeg går tilbage til den ene village. Jeg skulle mene, at vi plantede nogle kartofler. Hvis ikke så meget fejl. Yeah. Nå, men jeg har lavet en lille farm. Ja, det er jo meget godt. Det er jo meget godt. Jeg har ingen indtryk på, hvad det her er. Det er 3, Andreas. Okay. Har en gulerod i hånden? Ja. Vil du have noget imod, hvis jeg tog den? Ja. Det er forkert. Så tag dem, inden forud kigger sulten på dem. Prøv at se den der for. Så dasker du det bare. Ja. Har vi noget kul? Nej. Tror jeg, de der får egentlig godt kan lide at være blandet sammen med et træ? Ja, det er det, de elsker allermest. Der er simpelthen bare et træ midt ind i det. Jo, men det er fordi, jeg tænkte mig først at lave den her retning, men så der ikke var nok plads. Stakkels grimme får. Hvad med det her sorte får herovre, helt alene? Hvad for et får? Det er lige her. Hvad for et får? Jeg skulle egentlig lige sige, at vi vil egentlig godt få ind i klokken, men I guess not. Hvad for et får? Fjerner du træet? Ja. Altså, det er jo træ, man siger. Der er ingen, der kan lide træer. Hvad er det, du laver?
Hvad fjerner træ? Sådan skal jeg heller ikke have det. Hvad med... Nej, marble er ikke en del af det. Hvad med det her? Det må den da gerne have. Nope. Cold coke virker ikke. Har vi noget kul? Nej, for anden gang. Jeg hører ikke efter. Nej, det ved jeg godt. Og den gider jeg ikke bruge. Hvad er det? Nå, det er det her sjove her. Ja, det er de der pæne, mærkelige blok. Arcane et eller andet. Nej. Nej. Hvad er det så? Det er sådan, finder sådan en knæf. Åh, de lyder fede. Nå ja. Tre er spørg. Hvad? Jeg sagde, at vi havde brug for en dør. Ja, en dør. Jeg er ikke rigtig sikker på, man kan definere det der som en dør. Og jeg sagde til dig, at det ikke var et hul i væggen. Det var et hul i væggen. Okay. Nå, men Rasmus, vil du med mig? Ud af mine? I suppose. Nu er du færdig med at lege forhyrte. Jo. De der blocks der er så virkelig pæne, og så er de sjovere animeret. Egentlig så havde jeg også håbet på at få nogle køer, men det kan vente. Få noget steak. Ja, og leder. Fordi lige pludselig, man har næsten aldrig brug for det, og lige pludselig så har man, og så har man ikke noget. Okay, Rasmus, kom så. Ja. Hvorfor løber du i den retning? Fordi jeg lige skal lege mod jord, og så plante træer. Sådan, jeg plante træer. Kvartskustaller. Nej, jeg tror jeg skal bruge kul. Men vi har ikke noget kul. Nej, det er det, vi skal ud efter nu. Ja. Så hvad gør jeg? Kender I det, når man føler sig som allerede svarsen, ikke? Nej, ikke rigtigt. No. Det er så dejligt. Arder. Arder. Kom med. Ja, det er sgu en flot definition af Anders Svarsen, ikke? Ja. Ja, her er copywriter også nogle på, når vi var skruet til at efterligne. Copywriter han også? Mhm. Ja. Eller sagsøger han også? Også det. Han copywriter også. Han siger til hans advokater, og så lige pludselig så, er vi sagsøger. Hvad pokker skal man bruge i den her møg opskrift? Du skal bruge kul. Nej, jeg skal ikke bruge kul. Det er så meget flot mine, du har lavet, Osmus. Jo tak. Skal heller ikke bruge det der? Skal heller ikke bruge det der? Jo, her. Det er her, vi hopper ned. Vi skal også bruge noget marble. Creeper! Skal jeg bruge lys? Creeper? Nej, jeg skal ikke bruge lys. Skal jeg bruge øje? Nej, jeg gider ikke engang prøve. Nej, det skal jeg ikke bruge. Kan du gå i gang med at hugge noget sten? Jo, vi tænker mere. Måske skal vi strip mine i stedet for bare hugge random sten. Så strip mine i stedet for. Hvad er jo det? Fordi ja, så får vi også over ud af det. Okay, så lad os gøre... Nej, jeg sagde ikke hvorfor det, jeg sagde hvad var det? Nå, det der, hvor vi graver lige ud... Nej, ikke, heller ikke det, heller ikke det. Det var bare det, jeg kom til at trampe på, jeg undrede over, hvad var. Nå, undskyld. Undskyld, jeg ved det. Det siger jeg heller ikke, det skulle, men skal vi gøre i gang? Det synes jeg, vi skulle. Lad os lige komme ned i diamant. Rasmus, der var noget kul, du missede. Jeg har lige lavet mig kul. Jeg kan ikke lide kul. Vi har brug for masser af kul. Jamen, jeg har ikke brug for kul. Jo. Det er vi. Ja, kul er ikke brug for os, hedder det. Rasmus, du lever i din egen lille forhyrte verden. Ja. Kul kan ikke lide os, og derfor kan jeg ikke lide kul. Mathias, du laver altid de der mærkelige underlige huse, hvor man ikke kan hoppe ud. Hoppe ud? Ja. Jeg vil hoppe ud over altanen. Ja, ligesom det der, jeg havde på den anden server der. Der kunne jeg heller ikke hoppe ind til dig. Det er lidt creepy. Smuk historie. Cool story, bro. Til den igen. Ja. Vi kan have efter den igen. Nej. Okay. I gang, Rasmus. Lige nu. Og der var mere kul. Hvorfor sagde du ikke noget? Hvorfor ikke? Du forstår bare det som en... sorry. Jeg kan lige slå det. Jamen, det er fordi, jeg i virkeligheden slår jeg ikke. Jeg slår bare til luften. Okay. Basic transportation. Så finder I nogle gode sager? Fældig kul. Okay, Rasmus, vi skal også have noget marble. Marble. Og det var der noget af herovre. Ja. Jeg Rasmus, du har besøg. Hey, creeper. I just met you. Nej, det er faktisk ikke skørt her. Okay. Det er smukt, ikke? Det var random. Det var altså ikke særlig god til det her. Det var en smuk sang. Tak. Det er du altså ikke særlig god til, Mathias. Ja, siger du, at jeg er ikke god til at synge?
Nej, til at slå creeper igen. Så du siger, jeg er god til at synge? Ja. Okay. Så mener du med dig nu, flowers? Der er flowers lige der. Måske ikke de rigtige blomster. Hader. Bier. Noget backup, Rasmus? Hvor er du henne? Oven over dig. Jamen, du skal tænke på, at jeg har ikke name tags på. Jeg har ikke... Og der er en bikube her. Rasmus, det er du ikke særlig god til. Jeg vidste jo ikke, hvor du er. Jeg er oven over dig. Okay, så slår jeg name tags til. Okay. Var det så svært? Der er noget om lysende blå til, men du der... Au! Jeg bliver slået igen, Rasmus. Jeg kommer. Oh my god! Så sagde du det igen! For Christ's sake! Er det helt... Er det virkelig så svært for dig? Det er en van, som vi har skabt. Nu kommer der en masse redigering ind i det her. Det kan jeg ikke finde ud af. Nu gør du det endnu sværere, end det allerede er. Masse redigering. I skal bare sætte nogle... Hvad sagde du? Jeg sagde masse redigering. I skal bare sætte nogle dutlyde ind. Beep. Rasmus, jeg synes ikke rigtigt, du kommer. Jamen, det var fordi, at... Jeg blev distraheret af din bip-lyd. Jeg er for vild. Hvad er det, du laver? Jeg prøver at komme igennem det edderkop, så jeg kan komme ind til dig. Du er ikke bare udenom. Fordi du er her. What? Ved jeg ikke, fordi jeg ikke kunne finde vej. Der var had mig. Er du blind? Ja. Okay. Rasmus, den her vej. Du skal ikke stoppe op og stige på en pind. Kom nu. Jeg laver kul. Eller nej, jeg laver torches. Laver du kul? Jeg laver torches. Nå, men jeg går på sådan en adventure for mig selv. Jeg fundet noget quartz dust. Hvilket jeg skulle mærke med. Nej. Ej, du skal blive her. Forever Alone Adventures er som regel Forever Alone. Der er marble her og en spawner. Ja. Rasmus, du har torches. Ja. Du skulle lige hugge det der ned. I skal ikke nok, I skal ikke nok spawneren. Nej, nej. Too late. Dammit. Seriøst? Det var lige det, du sagde, I ikke snakke, så smadrede jeg den. Why? I havde jo sat lys på den. Nej, det, men jeg, der er spawner mere derinde. Det er henne. Du snakker det, den ikke. Nej, det er ikke nu. Men det var bare... På det tidspunkt der det var bare sådan et, du ved, standard mineshaft, spawner. Mineshaft? Ja, mineshaft. Abandoned mineshaft. Det er sådan en, vi er inde i nu. Mathias, mit sværk knækket. Okay. Så jeg går på lidt backup. Jeg sidder fast. Mathias, screw you. Jeg sidder jeg fast. Jeg er nede op hen til dig. Så kan du klare dem. Der er ingen. Nå, det er der var tre spiders. Rasmus, jeg tror, der siger syne. Oho, hvad er det? Oho. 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 Nej. Nej. Okay. Hvad er det for noget? Jeg ser. Rasmus, send noget marbe. Mathias, kan du love mig det svært, eller hugge til edderkopsbind ned? Hvad skal vi? Aha! Vi skal hente til den spawner, der er derhenne, så jeg kan... Appetite. Stop. Appetite. Nej, appetite. Nej. Det samme. Det er sådan nogle fake diamond, halløj. Undskyld. Ja, det er jo havde ved de der mod packs. Du ser nogle fakler. Jamen, jeg kan ikke komme ned ved edderkopsbind. Mathias, du står sådan lidt inde i mit hoved. Det er dig, der står inde i mit. Jamen, jeg sidder fast i edderkopsbind, jo. Jamen, det er det, jeg prøver at fjerne. Jamen, hvordan skulle jeg ud af det? Nå, det er Rasmus. Jamen, jeg var inde i dit hoved, jeg var jo ikke se en skid, jo. Siger du, mit hoved er tomt? Ja. Okay. Det var det. Det er ved at blive nat. Ja. Så jeg ved ikke, om det er det klogeste, jeg er på eventyr. Tias, jeg dør lige om lidt, hvis du måske kunne hjælpe mig lidt. Jeg prøver. Ja. Kan du fuck det op? Jeg prøver, men vandet blokerer mig lidt. Ja. Aha, vinterområde. Okay, sådan der. Okay, Rasmus, hug noget marble og noget sten. Men siger, jeg kan ikke lide marble. Nej, men vi skal bruge det. Nå ja, okay. Det går i. Okay. Hey, der er sådan en wisp-spawne ting, eller? Det er faktisk en ordentlig en, det er det. Er uranium en god ting her i fit? Bitch. Nej, bitch. Oh my god. Jeg sværger, det er ikke med vilje. Det er bare fordi, jeg har fået meget dårlig vane. Mere redigering kommer ind. Au.
Og Rasmus dør, det er karma det der. For hvad? For banden. Din Fuck. Vil du have TP af dig, eller kan du selv finde over? Ej, velkommen til Find the Beep. Eller sådan en intro lavede jeg da ikke så meget. Nej. Oh, jeg har fundet en great one. Jeg har fundet Green Sapphire, og ja, det hedder det. Også kendet Emerald på normal engelsk. Jo, men der er jo allerede noget, der hedder det. Jo. Jeg er rimelig sikker på, at I tænker det, at der er to Emerald. Nej, der er kun én. Nej. Jo, og Rasmus får en besked. Det er pro, det der. Der er to Emerald. Det der, Rasmus. Ja, men der er to Emerald i ticket. Er det det? Jeg har vundet. Nå. Men tak fordi I så med. Nu er tiden ved at være mange. Og Rasmus, han er lige på grænsen til at sige en masse ting, han kommer til at fortryde. Så ham sender vi skammekrogen. Ja, ham sender vi skammekrogen. Og sender ham væk fra øen. Og ja. Like og subscribe her mere. Og Andreas vil sige de sidste ord. Jeps. Jeps. Det var da en god episode. Og Rasmus, han vil ikke sige mere. Nej, så... Han har sagt nok. Jeps, så vi ses. Ja. Det var hyggeligt. Ses næste gang.